God aften. Klokken er 20:07. Jeg har lige set TV-avisen. Og jeg vil uploade 4 mere Anders Sands samling videoer. Jeg er godt bumpet. Jeg har lavet, det ved jeg ikke, 70 videoer på 4 dage eller sådan noget. Men det kan jeg lave en video om senere. Så jeg er sådan stoppet, for da jeg overgår ikke med, også fordi min lejlighed var meget varm og sådan noget. Men det kommer jeg til at tænke på faktisk, at jeg kunne risikere at købe Mads Andersaner, der ligger sådan en rygerhjem. Der bare er smurt ind i nikotin og sådan noget. Helt hjem kommer altså også til at lugte, når man har sådan mange, altså sådan nogle Andersandblader og sådan noget, lugter altså også. Der er alle mulige forskellige lugte i, også når man køber mange ting fra genbrugsbutik. Det var flere tusind forskellige ting. Og stable alle mulige ting op og købe på online auktioner, alle mulige blå avis og sådan noget. Så sidder der lugt i de ting, og det indtil hjem kommer sådan til at lugte mærkeligt dårligt. Kommer til at lugte af sådan en indlukket genbrugsbutik. Men den her skulle faktisk være en madlavningsvideo. Ja, simpelthen min mor havde nogle hakkebøffer med her, som skal stege i dag. Jeg kommer til at være lav med penge resten af året, så vi skal altså ikke begynde at smide mad ud. Jeg har også spist meget, chips i weekenden. Jeg spiste 2 poser chips og en i går. Og spiste nogle meget stærke bolser, så det er måske en god idé at lige få noget rigtig mad i maven her. Det gør man, placerer, åbner ildfast. Skal 20 minutter ved 200 grader, så du kan starte med at tænde ovnen måske. I et ildfast fad, må det ikke bare, det kan være en tallerken også. Jeg tror ikke, den tallerken her kan tåle 200 grader her. Det kan vi, det er mit ildfaste fad her. Så vi lægger den simpelthen bare med en saks her. Klipper den op. Eller hvad, vi kan også tage hul med en kniv. Sådan her. Ej, oven skal jeg også lige varme op 10 minutter. Må det ikke, man simpelthen sætter det der æggeur på en halv time. At det sådan vil passe her. Og tager ikke en halv time at stege de der bøffer der. Ej, ikke lige 10 minutter varmer, så putte det 27 minutter eller sådan noget, 200 grader. Ovnen skal jo lige, den skal varme, det er 200 grader jo, ved du hvad, skal vi ikke putte salt og peber også på. Med det samme her. Nej, det kan godt være, lad os putte æggeuret her på en halv time. Så er den i hvert fald blevet færdig her. Og salt. Rigeligt med salt og peber. Ej, så kan jeg tage den ud af ovnen et par minutter før. Og nu skal jeg også lige huske, det er en varmluftovn, jeg har. Så den skal have lidt mindre varme. Vi kan give den 180. Nu har jeg smidt den ud der. Nu kan jeg lige tage den op igen her. Ja, en varmluftovn skal være lidt, lad os give 180 grader, en halv time da. Og ja, det er altså for en kold ovn der. Og så skal vi have, man skal ikke stege, men nu skal lige vente med at, om 10 minutter eller sådan noget. Jeg kan selvfølgelig bare lige sætte den på meget let der, så lige at margarinen smelter. Så lad os sætte den på 4. Nå, det er en meget god madskål. Nå, men det er ikke hakkebøfferne, jeg skubber, men det har vi så også.
Lad os lige sætte de hakkebøffer ind i købskabet, som har de åbnet. Nej, vi kan lige starte med at bare panden bare lidt varm på. Det er i hvert fald, der kommer nok meget på her. Lad os bare tage det der. Margarine her. Så 10 minutter kan jeg begynde at stege det der. Det er så set det hele der. Yes. Om 7 minutter kan jeg begynde at stege det der. Lad os gøre det. Men det skal jo nok kunne smage godt. Men det var lidt tid inden videoen kommer her, fordi jeg har uploadet det andet Anders Sand samling video. Jeg tror ikke, jeg sorterer mere. Det kan godt være, at jeg gør det sent i aften. Sent i aften, jeg lige går ind der. Sætter mig. Jeg tror ikke, at jeg trænger til at bare slappe af her. Yes, godt.